Hej alle Nikodesse, og velkommen til at komme ind på den her lille 1-minuts korte infovideo. Grunden til at lave den her video er, fordi jeg er i gang med at lave den nok største afstemning, som kommer til at være altafgørende for, hvad der vil komme til at være på kanalen det næste lange stykke tid. Jeg har lavet den her Strawpool med en masse forslag til spil, som enten er fortsættelser af spil, eller enten sådan helt nye serier, som vi vil få sponsoreret af Playgames. Så når vi står, så de 5-10 højst votede serier vil højst sandsynligt blive lavet her op til den 15. marts, vil det blive afgjort. Der vil jeg fjerne strawpoolen igen. Au. Som I kan se, så kan man op til den 15. marts stemme. Man kan stemme på flere ting, man kan stemme på mange forskellige serier. Der er cirka 25 forskellige ting. Og når man så har valgt eventuelt, hvad man vil, så trykker man vote. Men hvis man ikke har lyst til at vote, men bare gerne vil se resultaterne, trykker man her. Men tak fordi I gad os med, og tusind tak for, at hvis vi går ind og stemme, så vi kan finde ud af, hvad vi skal lave. Vi ses!